Hej alle sammen, og tak fordi jeg må få lov at være med her online. Jeg hedder Ivalu, og jeg er Ph.D., og så er jeg forperson for Alkohol- og Narkotikarådet. Og jeg skal fortælle lidt om meget af min forskning i dag, som handler om selvmord, men jeg har også lavet en del forskning i alkohol. Og inden jeg går videre, så vil jeg bare rette en stor tak til alle jer, der gør det her vigtige arbejde omkring at fokusere på alkohol, fordi det er simpelthen så vigtigt. Så jeg anerkender også bare lige den store arbejdsindsats, der ligger bag alt det her, og arrangere det her seminar og samarbejde med WHO, og det er bare så vigtigt. Og det kommer jeg også nærmere ind på nu her i min snak. Og I må gøre mig opmærksom på, hvis der er noget med lyden, eller jeg kommer til at tale for hurtigt eller noget, fordi jeg kan ikke rigtig se jer, så hvis der er et eller andet, så må jeg lige gøre opmærksom på det. Jeg skal tale lidt om, hvordan at alkohol og selvmord hænger sammen. Og vi ved jo godt alle sammen, at vi har haft en af de højeste selvmordsrater i verden i over 50 år. Og det er jo sådan det, man kan se på overfladen. Det er ligesom det tal, vi kender. Men hvis vi sådan skal dykke lidt nærmere ned i, hvorfor det så ser sådan ud, jamen så er vi nødt til at gå lidt ind i en historisk kontekst. Og den historie hænger nemlig også rigtig meget sammen med alkohol. Det har jo allerede været adresseret lidt nu her, at vores høje selvmordsrate, den hænger helt klart sammen med nogle konsekvenser, der har været af en kolonihistorie. Vi ser det blandt mange folk, som har været koloniseret, at med kolonisering, der følger en række traumer. Man mister i høj grad sin kulturelle identitet og sin identitet. Og det har enormt stor betydning for unge mennesker, fordi de faktisk også ofte bruger deres kultur til ligesom at orientere sig i deres liv. Og det er en af de konsekvenser, vi tit ser af en kolonihistorie. Vi ser også, at de her svære opvækstvilkår er nogle konsekvenser af en kolonihistorie. Og det er ligesom det, der ligger forud for den graf, vi ser her. Så det skal I ligesom have i baghovedet. Det er ligesom noget, der er sket. Det er noget, der allerede ligger inden det her. Og så går vi ind i den postkoloniale periode, det jeg fokuserer på her nu. Det I ser her på grafen, det er selvmordsraten over en periode, der strækker sig over lidt over 100 år. Og en selvmordsrate er sådan et generisk tal, vi har for at kunne sammenligne selvmord på tværs af forskellige lande. Så det er noget med at se på antallet af selvmord per 100.000 personer i løbet af et år. I dag ligger selvmordsraten i Grønland på omkring 81. Det vil sige, at vi så i absolutte tal oplever mellem 40 og 60 selvmord om året. Og hvis vi kigger på udviklingen af den her graf, jamen altså, så kan vi se, at i starten af perioden, der har vi ikke særlig mange selvmord. Det er ikke fordi, det er særligt udbredt. Det er heller ikke de bedste data, vi nødvendigvis har for den her periode, men det er ret tydeligt, at selvmord i hvert fald ikke er et stort problem i vores samfund. Og så sker der et eller andet her efter 60'erne, hvor at selvmordsraten begynder at stige markant. Og den stiger helt op til slutningen af 80'erne, som er heroppe, hvor den er helt op at ramme 120 selvmord per 100.000 personer årligt. Og efter den begynder at falde stille og roligt til det niveau, vi kender i dag, der ligger omkring de her 80 plus, hvilket jo er et ret højt niveau stadigvæk. Og hvad er det så, der sker her i den postkoloniale periode? Jamen altså, Grønland har været hermetisk lukket for resten af verden under 2. verdenskrig, og man åbner op igen. Og det gør man med en række moderniseringsprocesser, der rent faktisk går ind og virker ligesom de processer, vi har set under kolonitiden. Nu går det bare endnu stærkere, så vi skruer ligesom op for hastigheden af de her konsekvenser af, at man på en eller anden måde får lavet rigtig meget om i sin kultur og i sin samfundsstruktur. Så det, der sker, det er jo, at man moderniserer Grønland efter dansk forbillede i høj grad. Mange mennesker går fra at leve sådan lidt mere traditionelt af fangst og fiskeri. Man bor i mindre samfund.
Og over meget, meget kort tid, så er der rigtig mange mennesker, der enten flytter eller bliver flyttet ind til byer. Man skal måske bo i en lejlighed. Man skal til at tjene penge på en anden måde, end man er vant til. Man skal forsørge sig selv på en anden måde. Al den viden, du har opbygget omkring natur og fangst for eksempel, den er måske lige pludselig ikke rigtig så meget værd længere. De unge og børn skal ligesom have en uddannelse på et andet sprog lige pludselig, for det er ligesom fremtiden. Det her, det går enormt stærkt, og det er jo en naturlig udvikling at modernisere sit samfund, men det her, det går rigtig, rigtig stærkt. Det sker jo en meget, meget kort årrække, og så sker det jo så også efter danske, kan man sige, standarder. Så det vil sige, det er to kulturer, der er meget forskellige, der på en eller anden måde clasher sammen her. Og det har altså en række konsekvenser. Og de konsekvenser, dem kan vi altså se, når vi begynder at kigge på, hvordan alkoholforbruget så ser ud. Så vi har mange mennesker, der på en eller anden måde bliver fanget i det her kultursammenstød. Den her hurtige modernisering. Vi har en tidligere kolonihistorie, der allerede har haft en betydning i form af traumer. Og hvis vi så kigger på den sorte kurve her, jamen så kan vi se, at det er indtag af alkohol fra 50'erne og til 2015. Og det er jo meget tydeligt, at alkoholindtaget det begynder at stige ret markant i den her periode. Noget af det er selvfølgelig forklaret, at der kommer danske håndværkere til Grønland og begynder at arbejde. De trækker det helt klart op. Men det er altså også et tegn på, at der er nogle mennesker, som ikke trives i samfundet med de her voldsomme omvæltninger. Og det ligger på sit højeste også her omkring 80'erne, hvor vi ser, at selvmordsraten også virkelig ligger højt, hvorefter det så begynder at falde. Så det vil sige, nu kobler jeg historie og selvmord og alkohol. Og alkohol er jo vigtigt på flere områder, når vi snakker selvmord. En af de områder, som de andre også har været lidt inde på, det er, at alkohol har betydning for de her svære opvækstvilkår, det som Eva kaldte ACEs. Her kan vi se folk, der har oplevet alkoholproblemer i barndomshjemmet, eller vold, eller har været udsat for seksuelle overgreb. Og vi kan se, at hvis man ofte har oplevet det her, blandt andet med alkoholproblemer eller vold, jamen så har man så er der en meget større andel, som så også har oplevet og har selvmordstanker. Det vil sige, det her det er nogle vigtige risikofaktorer, når vi taler om selvmord. Især når vi for eksempel kigger på det at være udsat for et seksuelt overgreb. Der er en ret stor andel, der har været udsat for det, som også har haft selvmordstanker. Og vi ved, at hvis man vokser op med alkohol, så er man i en langt forøget risiko for også at opleve de her belastende opvækstvilkår. Og vi kan se, når vi spørger ind i befolkningsundersøgelserne og kigger på andelen, der rapporterer at være vokset op med en af de her 3 opvækstvilkår, og hvis vi fordeler det på forskellige fødselsårgange, som vi gør her, jamen så kan vi godt se, at dem, der ligesom er født i 50'erne og op efter, der er flere og flere, der angiver, at de faktisk er vokset op med de her svære opvækstvilkår. Det vil sige, at de risikofaktorer, vi kender for selvmord, de bliver flere og flere. De bliver mere og mere til stede i befolkningen. Og kigger vi på dem, der er født i 80'erne, så er det faktisk det er over 80% af befolkningen, der angiver at være vokset op med dem her. Så det vil sige, at vi har altså en befolkning, der er utrolig påvirket af de her risikofaktorer. Når vi så kigger på, jamen, hvad ved vi rent faktisk fra forskningen i selvmord i Grønland, jamen altså, så er det forskellige arenaer, der udspiller sig på. Vi kigger på familien, individet og lokalsamfundet. Der er nogle beskyttende faktorer, det vil jeg ikke komme så meget ind på her i dag, men i stedet vil jeg lige snakke om risikofaktorer, fordi nu taler vi jo om alkohol. Og vi ser her på familieniveauet, jamen de her belastende opvækstvilkår, som jeg lige har snakket om, det er nogle afgørende risikofaktorer, både for selvmord og selvmordsadfærd. Så har vi nogle sociodemografiske faktorer, som er sådan noget med arbejdstilknytning og at være ung mand for eksempel. Helbred og trivsel. Mange risikofaktorer, som vi sådan set ser mange andre steder også. Men alkohol er rigtig vigtig her, fordi at alkohol ofte fungerer på individniveau som en risikofaktor, der er den udløsende faktor for et selvmord. Blandt de unge, som jo primært er dem, vi mister, der sker det jo tit, at vi ser et selvmord i forbindelse med, at de er påvirket af alkohol,
og så oplever de en eller anden form for konflikt med en partner, eller en eller anden relation, eller en eller anden voldsepisode. Og så er det, vi ser, at selvmord opstår. Tidligere har man målt alkohol blandt dem, der er døde af selvmord, og der kunne man se, at jamen, op til 90% af de her ungdomsselvmord, der var der både alkohol og konflikt som baggrund. Vi ved også, at alkohol i sig selv øger risikoen for selvmord, og hvis det er sammen med vold, jamen så er det endnu mere. Så alkohol er både vigtigt, når vi snakker opvækst, men også som i sådan den her og nu tilstand, hvis man er påvirket. Og derfor kan vi ikke tale om selvmord uden at tale om alkohol. Og det er simpelthen bare så vigtigt, at vi fokuserer på det. Hvis vi skal gøre noget ved selvmord, jamen så skal vi også gøre noget ved alkoholforbrug. Og især rusdrikkeri. Fordi så risikerer vi i mindre grad, at de unge de kommer til at stå i de her situationer, hvor de er meget påvirket, og de på en eller anden måde befinder sig i en eller anden form for konfliktsituation. En idé kunne være, at man kunne begynde at fokusere noget på nogle alternative aktiviteter, som ikke nødvendigvis indeholder alkohol. Altså alkohol behøver ikke at være en faktor, når man skal have det godt sammen med sine venner. Der har vi jo behandling og støtte til familier, hvor man har problemer med alkohol og traumer. Det er jo vigtigt. Og så sådan lidt mere sådan en styrkebaseret tilgang, at vi fokuserer på det, der fremmer trivsel, fordi alkoholindtag jo, som man kan sige, jo tit også er et tegn på, at man har oplevet noget skidt. Og derfor så bruger man jo alkohol som en eller anden form for coping. Det ser vi i forhold til kolonihistorien. Så derfor jo mere vi kan højne trivsel, blandt andet ved at inkludere kultur, fællesskaber og natur, og de styrker, vi har lokalt, jamen jo mindre har folk måske også behov for ligesom at selvmedicinere med alkohol. Så det er i hvert fald nogle af de løsninger, jeg ser, når vi skal snakke om, hvordan vi kan reducere selvmord igennem alkohol. Og Anna?